Vi skal nu konstruere trekanten på skitsen, som er en trekant, hvor vi ikke har nogle vinkler, men kun har længden på alle siderne. Starter igen med at fjerne akserne og slå gitteret til. Det er jo igen smag og behag. Vælger heroppe linjestykke med en given længde, som er vores udgangspunkt. Den skal være 20 lang. 20. Læg mærke til, at linjen den kører uden for billedet, så vi kan ikke se den. Vi bliver nødt til at zoome. Enten kan du rulle på din mus, hvis den har sådan en scrollknap i midten, eller du kan herunder zoome. Kan du zoome ud. Du har zoomet ind. Nu vælger vi bare her 50%, så zoomer vi ud. Så skal vi have en afstand herfra, som er 10, og en afstand herfra, som er 25, og det gør vi igen ved at bruge cirklen herovre. Vi laver en cirkel herfra, som er 10, og en afstand herfra, som er 25. Det er en ordentlig cirkel, der kører rundt der. Vi finder nu skæringspunktet mellem den cirkel og den cirkel. Så har vi det sidste hjørne der. Og så vælger vi heroppe linjestykke. Det. Så har vi linjestykkerne her. Og vi kan... Se, nu fik jeg lige scrollet lidt, så jeg fik zoomet lidt. Jeg højreklikker lige på linjestykket, tager egenskaber, og så vælger jeg mine tre linjestykker. Jeg trykker bare på linjestykket, så vælger jeg alle tre, og så siger jeg, at den skal vise ikke navnet, men værdien. Så har jeg, hvor lange de her stykker er. De her cirkler, dem skal jeg ikke bruge til nogen noget, så dem slukker jeg for ude i den grå her. De er der jo stadigvæk, men nu bliver de bare ikke vist, og så har jeg min trekant.